en 4 med termisk på, Jeppe. Ah, okay. Så. Ja, det er svært. Det er ikke svært at gøre så meget ved, men han ramte satme også bare godt. Rammer lige skallen, tror jeg. Ah, han ramte der 2 gange, faktisk. Ja, han rammer 2 gange i skallen, tror jeg. Er der en mere?